Ja, men så er vi klar igen. Vi er nået til opgave 5, som er en opgave, hvor man må bruge hjælpemidler i vores prøve. Vi har givet en differentialligning til mærke er lige med minus 0,019 gange parentes t minus 12 parentes slut. Det er altså en ligning, der forbinder hældningskoefficienten af tangenten med værdien af den afhængige variabel y. For den afhængige variabel her, det er temperaturen inde i et hus, målt i grader Celsius, står der, hvis man læser teksten. Og den uafhængige variabel er tiden, målt i timer efter kl. 13, hvor varmeanlægget gik i stykker. Det man skal finde i første spørgsmål, det er den hastighed, hvormed temperaturen ændrer sig på det tidspunkt, hvor temperaturen inde i stuen, eller inde i huset, er 15 grader. Og der er det jo, man er nødt til at vide, hvad vil det sige, hvad er hastighed formuleret med vores notation med symboler. Og hastighed, det er jo altid, når det er sådan, at den uafhængige variabel er tiden, som vi har her, så er det jo altid differentialkvotienten. Det vil sige, det vi skal finde, det er simpelthen bare, hvor stor differentialkvotienten er, hvor stor tangenthældningen er, når temperaturen er 15 grader. Men vi har jo simpelthen en ligning, vi kan bruge til det. Fordi der står jo, at differentialkvotienten er lige med de her minus 0,019 gange temperaturen plus 12. Så er der simpelthen ikke andet at gøre, end at sætte temperaturen, sætte 15 ind i stedet for temperaturen, og så ellers bare regne det ud, så får man minus 0,513. Man kan selvfølgelig ikke aflevere det som et facit, når det er sådan et tekstspørgsmål, så skal det også være et tekstsvar. Så vi må formulere det på almindelig dansk, at det er minus, det betyder jo, at tangenten peger ned efter, det vil sige, at temperaturen falder. Så vi skriver, at temperaturen i huset falder med 0,51, og enheden, det er jo altid y-enhed divideret med x-enhed, og y-enheden, det var grader, og x-enheden, eller t-enheden, det var timer. Så det bliver grad per time. Altså temperaturen inde i huset falder med 0,51 grad per time på det tidspunkt, hvor temperaturen er 15 grader. Så det var spørgsmål A, hvor vi husker, og vi ser, at vi har fremhævet facit. Så får vi at vide, at vi skal finde en forskrift for, hvordan temperaturen inde i huset afhænger af tiden. Det vil sige, at vi skal altså gå fra, at vi har differentialligningen, til at vi har en forskrift for selve funktionen, altså selve hvad for en kurveform er det, vi er ude i. Og der er det ikke nok at have differentialligningen, hvis man vil have en præcis løsning. Man skal også have et punkt på løsningen. Og hvis man nærlæser teksten, så står der, at temperaturen i huset er 20 grader på det tidspunkt, da anlægget går i stykker. Og i og med, at vi regner tiden fra, at anlægget gik i stykker, så ved vi altså, at når t er 0, altså tiden er 0, så er store T temperaturen i huset 20 grader. Så det vil sige, at vi ved altså, at t er 0 er lige med 20. Vi kan så enten bruge en af vores løsningsformler, eller også så kan vi simpelthen bruge DSolve. Og her vil vi gerne spare tid, så vi bruger DSolve. Og der skriver vi det op. Vi skriver DSolve i et inputfelt, parentes, og så vi har krøllet parentes og start og slut. Og så står der her foran kommet af differentialligningen, og vi husker at skrive på alle de steder, vi skriver lille t, der skal vi have store t, der skal vi have parentes lille t, ellers skal Mabel bare ikke finde ud af det. Og mærke står der der, det er måske lidt svært at se. Men differentialligningen står der, og så står der et komma, og så står der vores begyndelsesbetingelse. Store t er 0 er lige med 20, komma. Og så skriver vi, hvad det er, den skal finde. Den skal finde store t af t. Og når man så trykker retur, så får man den her nydelige forskrift frem, som lige kan blokkes over, altså kopieres og skrives op igen. Og fremhæves, og man bør også lige skrive, at t er større end eller lige med 0, for modellen gælder selvfølgelig kun for det tidspunkt, hvor efter varmeanlægget er gået i stykker. Så skal man finde ud af, hvornår temperaturen i huset er faldet til 18 grader. Og der skal man simpelthen løse ligningen store t af lille t er lige med 18. Altså finde ud af, hvad er lille t, når store t er lige 18. Og det skriver vi på den måde. Og der kan vi jo simpelthen definere store t som funktion af lille t som en funktion i Mabel. Og det gør vi jo på den her måde, for eksempel med store t kolon lige med lille t. Og så laver vi den der pil, og så kan vi kopiere forskriften og sætte den ind og retur, så ser det sådan der ud. Så ved Mabel, at hvis man sætter et eller andet, hvis man skriver store t parentes 7, så vil den sætte 7 ind på t til plads for 1. Men nu skal vi den anden vej, vi skal løse ligningen store t af t er lige 18. Det gør vi med en solve. Og vi får sådan et nydeligt resultat, eksakt resultat ud, og det vil vi bare gerne have approximated med 5 betydende cifre. Og det vil sige, at vi kan se, at efter ca. 3,4 timer, så er temperaturen faldet til 18 grader. Det var det spørgsmål B.
Så kommer delspørgsmål C, hvor vi skal finde ud af, hvad den nedre grænse for temperaturen er. Og der må vi jo se, hvad sker der med den her forskrift med y-værdierne, efterhånden som t bliver meget, meget stor. Og vi kan se, at den her forskrift den består af en konstant, og så plus noget, som afhænger af tiden. Og vi kan se, igen en konstant, og så gange sådan en eksponentiel funktion. Og vi ved, at det er en aftagende eksponentiel funktion, fordi det er e opløftet til et eller andet negativt tal gange t, så er det en aftagende eksponentiel funktion. Og den ved vi, at den går imod 0, når t går imod uendelig. Det vil sige, når t går imod uendelig, så går hele det her udtryk imod minus 12 plus 32 gange 0. Og det er det, der står hernede. Der står, at det der med, at den her eksponentielle funktion, den går imod 0. Og det vil sige, når t går imod uendelig, så gælder det, at hele udtrykket minus 12 plus 32 gange eksponentielle funktion går imod minus 12 plus 32 gange 0, som altså bare er minus 12 plus 32 gange 0 giver bare 0. Det vil sige, at den nedre grænse for stuens temperatur, den er de der minus 12 grader Celsius. Det kunne man også have fundet ud af, hvis man bare havde brugt sin generelle viden om, hvordan løsningerne til den her type differentialligninger, som altid giver forskudt eksponentiel vækst, hvordan de ser ud. Men det er også fint at argumentere, som vi har gjort her. Vi kan også lige tage en graf til illustration, så vi plotter den her funktion store t, som funktion af lille t, og så plotter vi også y lig minus 12 bare til sammenligning. Og så kommer det til at se sådan her ud, så vi kan se, at der går faktisk pænt lang tid, før vi kommer ned på de minus 12 grader, så modellen er nok brudt sammen inden, men altså okay. Yes, det var den. Så vi prøver at se, om vi kan finde ud af at slukke det igen.